Så her den anden dag sad jeg og spiste mad med min far. Det smager fandme godt det her. Er du ikke enig, Morten? Jo, far. Jeg elsker, når du står for aftensmaden. Hvor jeg fandt ud af en ting. Hvad er der på din mobil, som er mere vigtigt end at spise banan med din far? Jeg sidder og chatter med en vigtig forretningsmand, som måske vil give mig 2 millioner kroner for... Morten, intet er mere vigtigt end øjeblikket med din far. Men... Læg den f***ing mobil, Morten. Men... Læg den mobil! Ej, hvor er det hyggeligt. Bagefter kan vi se X-Factor. Jeg fandt ud af, hvor meget ens mobil egentlig fylder i ens liv. Og så prøvede jeg at overveje tanken om slet ikke at have nogen mobil. Jeg tænker på mine venner, men jeg har ingen idé om, hvordan fanden jeg skal komme i kontakt med dem. Jeg prøver at skrive et brev, men jeg ved ikke, hvor man skal sætte frimærket. Jeg ved ikke engang, hvor brevet skal sendes hen, for jeg kan jo ikke engang gå ind og creepystalk dem for at finde ud af, hvor de bor på krak. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal høre Justin Biebers sange mere. Det virker totalt håbløst at ryste min røv op ad væggen nu. Nu forstår jeg bedre, hvorfor naboerne kigger mærkeligt. Og hvis der pludselig kommer indbrud, og jeg ikke kan ringe efter hjælp. Jeg har aldrig gået til Taekwondo, så jeg har absolut ingen chance for at redde min PlayStation 4. Og hvordan skal jeg vide, hvilken vin jeg skal købe i Rema, når jeg ikke ved, hvor mange stjerner vinene har? Bliver jeg så bare nødt til at satse og håbe, at det bliver en romantisk aften med en god vin? Kommer jeg til at lave en kø fuld af trippende vinelskere? Nu bare tag det billigste, du kan alligevel ikke smage nogen forskel. Kan du ikke se, at jeg tripper efter at få noget, der kan f*** mig op her? Bliver jeg ved med at røre mig selv i lommen, fordi det føles så uvirkeligt, at der pludselig ikke er noget i min lomme, men det får pigerne til at stoppe op og kigge. De må synes, jeg er sej, fordi at jeg tør at leve uden mobil. Og hvis jeg pludselig ser en bæver, som ligner Rasmus Brohave, hvordan kan jeg så nogensinde bevise for Rasmus, at han ligner en bæver, når jeg ikke engang kan snappe det til ham? Hvordan skal jeg nogensinde tør at tage til New York, når jeg ikke har Google Maps? Og hvordan kan jeg lade være med at se akavet ud, når jeg ikke har nogen mobil at kigge ned i? Og lade som om, at jeg har travlt med at skrive med piger på Tinder, når ingen gider snakke med mig? Og hvordan skal jeg få tiden til at gå, når jeg vil slappe af på toilettet med en lille pølle? Der findes en app til alt i den her verden, og når de lige pludselig ikke er der, hvordan skal man så lige fungere, altså? Jeg ved ikke, hvad jeg er, vel, men jeg føler mig ikke særlig menneskelig uden mit umenneskelige produkt. Hvad vil du have problemer med, hvis du lige pludselig ikke havde nogen mobil? Skriv det i kommentaren. Lad mig vide det! Husk at følge mig på Instagram, fordi at jeg har sat mig ikke nok derinde, vel? Altså, de der likes, jeg har derinde, det er kun én vej, de går, og det er fandme nedad. Så gå lige ind og hjælp mig. Støt en god sag, ikke? Husk at abonnere, hvis du vil se flere af mine videoer, og du ikke skal til at gå ind og søge på mit navn og alt det, der er besværligt. Så, altså, hvis du abonnerer, kommer min video. Okay, I ved, hvordan det fungerer. Ha' det godt. I dejlige. Hej hej.